God dag. I dag vil jeg vise dig, hvordan du laver dit eget Project Manager Custom Team via Art Money. Altså sådan du får flere penge. Først på Google. Så søger du Art Money Download. Og så bare SE. Så er det første vindue her. Og så den der. Så når du har gjort det, så har du så det herude Art Money SE. Så først og fremmest skal du åbne dit Project Manager. Først vil jeg lige blive klar en dårlig grafik, der er i Project Manager. Men I burde kunne se, hvad det er. Der er der. Så kan I arbejde skrive den Art Money imens. Så det er ikke kun noget. Og det er rimelig simpelt, det her program. Så er det her. Og så er der de programmer, du åbner her. Sådan. Nu er jeg godt stadigvæk rimelig dårlig grafik, men ja. Så går du ind i, normalt når du vil lave en tilfældig manager, så udfylder du alt det her, som du nu vil have det. Og så det bestemmer du også selv, der vil sige det der, det bestemmer jeg selv. Så går du ind her, og så går du ind i eget hold. Så kan du se, så har du kun det beskedne beløb ved 35 eller 350.000. Og du vil jo gerne lave sådan noget rigtig godt Dream Team med Contador og slækker dem. Det er lidt svært. Så gør du det her, så tager du dit Art Money. Så går du ned i Select Process, så vælger du Project Manager 2010. Search. Så skal du se værdien. Det er 350.000, den ændrer jeg. Det der skal på exact value. Så det der skal på custom, send NGDF 4 bytes. Der. Address range all, og så OK. Så skal den lige søge. Så der kommer ind op der. Sådan. Og så trækker vi den over via den grønne pil. Så kan du se værdi. Det der. Det er det samme. Så ændrer vi den til, skal vi sige 10 millioner. Og så for at se om det virker, så tager vi en random router herfra. Upti. Der blev beløbet ændret til 10 millioner. Så kan du se, så kan du, jeg vil gerne have, så lader der det. Så skal du lave det der, og ellers er alt som det plejer at være. Det var den her lille guide. Jeg håber du får brug for den. Det var alt for mig. Vi ses.